fun og velkommen til den her video. I dag er det den 11. december, og jeg skal åbne den 11. december på min julekalender. Så åbner vi bare. Så er det den her. Den er rigtig rigtig. Ja, må vi bare lade sådan her. Den ser god ud. Den samme kan jeg se. Åh, det tror jeg samme. Jeg kan ikke gøre ham. Hvor? Og så skal jeg lave en squishy. Og så får jeg lave sådan en her squishy. Så skal jeg lave sådan en her squishy. Og det er ikke sådan, jeg skal ikke sådan lave den her svamp. Men jeg skal sådan putte tape på. Det er ikke en bedre af den her. Og jeg bruger den tykke, fordi at hvis man bruger den tykke tape, så kommer det til sådan til at tage lang tid. Eller hvis man bruger den tykke tape, så kommer det til at lægge lang tid. Chili. Jeg elsker ikke chili. Jeg hader chili. Den ser vildt god ud. Nu skal vi til den anden. Den ser også ikke vildt ud. Det er nok det sværeste, jeg nogensinde har prøvet.
cool. Það ég eina ekki þar en ég sko gjort að það ég sé ekki orðið það. Ég kegur, ég hef ekki búin inn og vandinn að greið. Vous voyez que c'est des épaules. Je me suis dit, c'est des épaules. C'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est Og það var júlskúsi ég skrif. Það var alveg hvað það við séð að hvað er klín við séð. Gjörð klín maður mægni við það með þessu like, subscribe, kommentar og trykk på klokken og abonner. Og I kan også gøre det på min Instagram, så jeg kommer til at stå her. Så ja, hej hej!